Velkommen til nytårskur. Skål! I denne udsendelse tager vi dig med på den årlige nytårskur i Sønderborg Kommune, der samlede erhvervsliv, foreninger og prominente gæster. Borgmester Erik Laursen bød velkommen med smukke toner fra Sønderjys pige- og drengekor. Og satte straks en humoristisk tone i sin tale. Og nu skal I stå og tænke, så nu siger han det. Det gør han ikke. To tidligere ministre, Elisabeth Gerner Nielsen og Christian Jensen, gæstede også begivenheden. Vi tror på, at hvis sådan noget som Sønderborgs Project Zero skal realiseres, så skal meget mere af det, vi gør, flyttes over og gøres med strøm som drivkilde. Forudsætningen for, at vi får en bæredygtig udvikling, det er, som jeg lige sagde det med, at vi får kulturen og følelserne med ind i det. Det andet, det er, at vi faktisk også har kompetencerne. Vi bringer dig højdepunkterne fra talerne og interviews, hvor klima, energi og lokal udvikling stod i fokus. Lad os se på, hvordan Sønderborg ser ud med fremtiden og arbejder mod målet om 0 CO2-udledning i 2029. Jeg er rigtig glad for, at I er troppet op i dag for at tage hul over 2024. Jeg ser frem til en halvanden times tid her i godt selskab, hvor vi selvfølgelig skal få plads til at snakke sammen, men hvor vi også skal høre et par gode tale. Når jeg er færdig, så skal vi også høre et par gode tale. Så jeg er rigtig glad for, at Christian Jensen og Elisabeth Gerner Nielsen har så ja til at være her i dag og berige os. Man kan jo, når man sådan er i tvivl om, hvad man skal snakke om i Danmark, så er det jo sådan, jamen, så kan vi da altid snakke om at være. Så det vil jeg også starte med. For det har vi jo alle sammen en mening om, og så uaf det, så har vi i hvert fald alle sammen en oplevelse fra det sidste års tid af et helt ufatteligt, alsidigt vejr, hvis man nu skal sige det, en positiv måde. Det har været tørke, det har været regnfuldt, det har været storm, vi har haft Danmarks rekorder og alt for mange parametre. Også Danmarks rekord i nedbør. Så jeg tænkte, skulle det være nogle enkelte klimafornægte i det her samfund endnu, så måtte I være aflivet nu. Skulle nogen være i tvivl om nødvendigheden af, at vi mennesker handler på klimakrisen, så kan vi jo i hvert fald i Sønderborg bare tænke 2,5 måneder tilbage, hvor naturen for alvor slog igen. Og det er det, naturen gør, hvis ikke vi opfører os ordentligt. Stormfloden ramte os særlig hårdt her i Sønderborg Kommune med store skader på private ejendomme og mange kommunale anlæg. Jeg vil gerne dog sige tak til vores beredskab og til alle andre, som hjalp, så vi kom nogenlunde godt igennem den weekend. Det, som vi godt kunne tænke os at vide, det var, hvad er dine særlige budskaber under din nytårstale i år? Ja, altså hvis man forventede en eller anden kæmpe nyhed, så kan jeg sige, at der er ingen, der abdicerer, der er ikke nogen af den slags. Men det er nogle budskaber i forhold til den udvikling, vi er i gang med i Sønderborg. Det er en tak til alle de, som bidrager ind til den udvikling. Der er også nogle budskaber om, at alt går ikke efter bogen altid, eller efter bogen, men i hvert fald efter en snor, og at der er bump på vejen, og det har vi oplevet i 23, også i byrådet og i kommunen med økonomi og så videre. Men vi er kommet godt igennem 23, selvom det har været et svært år, så det er det selvfølgelig nogle folk, der skal anerkendes for deres indsats. Det. Og så er det nogle budskaber om, hvad er det, der står foran os i forhold til, ja, især måske i forhold til den grønne omstilling, som er mere aktuel end nogensinde, men jo også i forhold til den målsætning, byrådet ligesom har taget til sig om, at vi vil være 77.000 indbyggere inden 2030, og det skal der jo virkelig arbejdes for. Så det kommer det til at handle om.
Ja, med hensyn til den grønne omstilling, så har man tilkaldt Christian Jensen, topchefen for Green Power Denmark. Og det må jo have en særlig årsag. Ja, altså det er jo en af de organisationer, som vi med Project Zero og bare hele den her opgave med den grønne omstilling og etablering af VE-anlæg og så videre, der er det jo en samarbejdspartner for os også. Og de kommer med nogle ekspertise og noget, som vi kan trække på. Og vi vil da også gerne vise Christian, hvad det er, vi kan i Sønderborg, så vi bliver tænkt ind i nogle måske større projekter og i større sammenhænge. Her i løbet af i dag har han været rundt og set nogle af de projekter, der er i gang i under Sønderborg i Sønderborg Kommune. Så det er jo et spørgsmål om at holde nogle af de her organisationer tæt på os, fordi vi skal hjælpe hinanden. Når man nu kommer fra altsiden kørende hen over bakken, så i solnedgangen og den røde himmel, så står en dybbel mølle bare i silhuet. Sønderborg tager sig rigtig, rigtig godt ud i dag. Det gjorde koret også. Tusind tak for sangene. Og sidst men ikke mindst, så tager I også godt ud. Altså, ikke? Og det er ikke, her er det ikke kun jeres gode udseende, jeg snakker om, men også så stort det fremmøde der er. Det er også et bevis på, at Sønderborg virkelig har et stærkt, et aktivt og et dynamisk erhvervsliv, der forstår at holde sammen og bakke op om de ting, der skal til. I 2023 der fik kommunen offentliggjort masterplanen for Hertugernes Augustenborg, som man kalder det. Og der ligger jo en hel del intentioner, men også nogle visioner i den masterplan, som man så skal til at arbejde med. Har du nogen forestilling om man her i 24 kan tage hul på nogle af de første initiativer i den masterplan? Ja, så altså det har en klar forventning om, at vi kommer til. Og nu er masterplanen for Hertugernes Augustenborg handler dels om den gamle og den historiske bymætte og de gamle gader og huse og så videre. Men Augustenborg er jo sådan som by et af vores. Det er ikke udråbt som et fyrtårn, men det er efterhånden et af de fyrtårn, vi vil dyrke i de kommende år. Og det handler dels om det her med den gamle bykerne, men det handler jo også om et sundhedshus, som vi skal til at projektere. Det handler om ny bosætning, altså boligmuligheder i Augustenborg, som vi kommer til at udlægge. Det handler om havnen i Augustenborg, hvor der ligger en god plan, og jeg håber, at vi kan sætte skub i den her i løbet af 24. Så der er mange ting og mange gode elementer i Augustenborg, som kommer i gang. Vi tror på i byrådet, at vi kommer til at indgå nogle rigtig gode aftaler med nogle store fonde på landsplan, som kan hjælpe os med de kæmpe investeringer, der skal ske i Augustenborg over en nogle år selvfølgelig. Det er jo et langsigtet projekt, det her. Kan man antage, at implementeringen af masterplanen kører i to hovedspor, hvor på den ene side, der har man bevaringssporet med de gamle, der skal opdateres og gøres klar osv. Og den anden, det er så udviklingsdelen med nye ting, som du nævner, sundhedshuset osv. Så kan man så sige, jamen er der en vision om, en realistisk vision om, at man på bevaringsdelen kan komme frem til en status, som man kunne blive verdensarv? Altså det må være målet, og så kan der ske mange ting, og det kan vise sig, men det må være en målsætning, og det er i hvert fald min målsætning, at det er der, vi skal, det er der, vi skal hen med Augustenborg, for det fortjener den by, og det fortjener Sønderborg Kommune at have sådan et fyrtårn. Ja.
Så der skal mobiliseres nogle kræfter, ja. Både økonomiske kræfter, men også nogle borgerkræfter, kunne jeg forestille mig, i Augustenborg. Jamen det er jo det, intet i den her kommune kan lade sig gøre, uden at der er mange kræfter, der arbejder sammen, og mange parter, der arbejder sammen. Og det er jo det, vi er gode til i Sønderborg, og det vil vi også se i Augustenborg. Nytårsaften, der blev vi alle sammen præsenteret for en nyhed af dimensioner, nemlig det kommende tronskifte. Og som det jo er de fleste bekendt, så har kongehuset og kongefamilien har nogle nære relationer til Sønderjylland af forskellige årsager. Hvad tænker borgmesteren for Sønderborg Kommune i den sammenhæng? Jamen, jeg tænker for Sønderborg Kommune og for Sønderjylland, for grænselandet, der har det en kæmpe værdi, at der er de nære relationer til kongehuset og den store bevågenhed fra kongehuset på Sønderjylland. Og det har det jo på mange måder en stor værdi. Det har en stor værdi i forhold til vores selvforståelse, i forhold til, at det er et særligt område, vi bor i. Det er stadigvæk kun lige godt 100 år siden, at nogen sørgede for, at vi blev danske her, hvor vi bor. Og i den store historiske sammenhæng, der er det jo ikke så mange år endda. Så det er stadigvæk værd at have stort fokus på, at det var ingen selvfølge dengang, at det skulle være sådan. Og hele grænselandet, også med det danske mindretal på den anden side af grænsen, det fortjener at have brug for den bevågenhed. Så det håber jeg selvfølgelig, at det videreføres også med den nye konge, og det er sådan set ikke i tvivl om, at det vil fortsætte. Så er der selvfølgelig det her med Gråsten og Gråsten Slot, som det har været snakket rigtig meget om. Og der har jeg det nok sådan, at jeg er rigtig spændt på, hvordan det falder på plads. Jeg håber selvfølgelig, ligesom alle andre i det her område, at Gråsten Slot bliver omdrejningspunktet for kongehusets fokus på det sønderjyske. Jeg håber selvfølgelig, at vi også til sommer ser de kongelige på Gråsten Slot. Men jeg har også respekt for, at en ny konge, han er også gift, så de er to, som skal have hverdagen til at hænge sammen og have deres prioriteringer på plads. Og det har jeg respekt for, og derfor så venter jeg i spænding på, hvad der kommer til at ske, men jeg håber selvfølgelig det bedste. Så du håber, sammen med sikkert mange andre sønderjyder også, at vi ser kongeskibet Dannebro igennem Kongebroen og lægger sig præcis på sommerferie ved Sønderborg Slot? Altså jeg tror de fleste kan se, at kongeskibet kan ikke få en bedre placering og et bedre sted at ankre op end lige herhen foran Sønderborg Slot. Og det betyder selvfølgelig også noget. Det betyder også noget for Sønderborg by i turistsæsonen, at det er her. Så det håber vi selvfølgelig også. Hele Sønderjylland, herunder også Sønderborg Kommune, er jo præget af, at gennemsnitsalderen i befolkningen bliver højere og højere. Og det betyder jo selvfølgelig også, at man både politisk og strategisk, der gør man så nogle tanker om den fremtidige befolkningsudvikling. Og hvilke initiativer er igangsat i 23, og hvilke initiativer forventer du, der løber videre i 24 for at stabilisere befolkningsuddelingen omkring en forholdsvis lav gennemsnitsalder? Ja, og det er jo fuldstændig rigtigt. Det er jo det, der er vores udfordring, og har været det igen mange år. Først og fremmest så er det jo noget omkring uddannelse, at vi skal gerne kunne trække flere unge mennesker her til at tage deres uddannelse her. Så er det trods alt en mulighed for, at nogle af dem de får et godt job her og stifter familie.
så skal vi, og det har vi iværksat specielt igennem det her i Go to Sønderborg, så skal vi have danskerne i hele Danmark til at forstå, at det her er faktisk et helt fantastisk område, hvor det er godt at drive virksomhed, hvor det er godt at bosætte sig, hvor vi har en fantastisk natur og kultur. Så fordi det er faktisk det, der er vores største udfordring, det er, at tilflytningen fra resten af Danmark, den er for lille. Vi kan nemmere trække arbejdskraft og indbyggere til fra Portugal eller Spanien, end vi kan fra Roskilde. Og det er jo et paradoks. Og vi, der er her, vi kan jo ikke forestille os noget skønnere sted, og det skal vi jo selvfølgelig blive ved med at kunne overbevise danskerne om, så vi kan få lidt mere, en lidt bedre balance i udflytning og indflytning i Danmark. Så er det det, som lige nu i hvert fald i høj grad holder hånden under vores befolkningstal, det er jo tilflytningen fra udlandet. Og det er selvfølgelig Tyskland, men det er jo også arbejdskraft og undervisere til det her universitet og så videre, som kommer langvejs fra og bosatte sig her. Og det er jo rigtig godt, og det skal vi blive ved med at dyrke. Og den lidt store tilflytning, der har været fra Europa, den vil også fortsætte i de kommende år. Men vi skal jo være dygtige til at også stille de rigtige tilbud til rådighed. Nogle af dem, der kommer og flytter hertil, det er ældre fra den ældre generation. De bidrager selvfølgelig ikke til fødselstallet, men det er gode borgere også. Men det er jo klart, det ville være rigtig rart, hvis vi kunne tiltrække flere familier med børn, eller som kan få børn. For det er jo det sidste element i det her befolkningstal. Det er den ubalance, der er imellem døde og nyfødte i Sønderborg Kommune. Og den er negativ for os, og det har den været i mange år, og desværre så har vi ikke knækket den i hvert fald endnu. Så det er de der parametre, vi skal arbejde på, og der er mange, der skal gøre en indsats. I GoTo sidder vi sammen rigtig mange aktører i forhold til uddannelse af det, nogle andre og flere aktører, som skal samarbejde for, at det lykkes. Og så skal vi jo som byrådet, som kommune, så skal vi også kunne levere, for det ene ting er at trække nogle folk her til, men hvis de oplever, at vores skoler er nedslidte, vores ældrepleje, den er ikke helt optimal, jamen, men så skyder vi os selv i foden jo. Så vi har alle en opgave, og det er jo sådan set under over det, jeg gerne vil snakke med folk om i dag. Sønderborg har efterhånden opnået ry og fået opnået status som en meget specialiseret studieby på et højt niveau. Der er investeret rigtig mange midler i opbygning af diverse ingeniøruddannelser og relaterede uddannelser her til på universitetet her i Sønderborg. Og kunne man så forestille sig, at man fremadrettet også kigger lidt på, at ingeniører, de har det jo med at finde kærester og koner i andre uddannelsesretninger. Tidligere var det sygeplejerske her i Sønderborg, men hvis man nu begyndte at have lidt mere fokus på at tiltrække studerende inden for humaniora og inden for samfundsvidenskab, og man så kunne måske på den lange bane kunne få en lidt bedre balance mellem studieretningerne. Ja. Og det er jo fuldstændig rigtigt. Det er bare ikke det er bare ikke så nemt. Der skal ingen tvivl herske om, at vi jo som kommune, som byråd, jeg som borgmester, konstant er i dialog med SDU. Kan vi gøre noget for at få de her andre typer uddannelser sat lidt mere skub i dem i Sønderborg? Og der må man bare sige, at for SDU, der er det rigtig svært med de begrænsninger, der er lagt på dem i forhold til, hvad de kan og må. Viljen, den er helt klart
i modsætning til, hvad den var for nogle år siden, så er viljen til stede hos SDU i forhold til også at satse på andre uddannelser. Men økonomien og de rammer, som staten lægger på de her universiteter, det er en barriere, og den er vi nødt til at arbejde med. Vi kommer også til at mangle arbejdskraft inden for velfærdsområderne, og derfor er jeg jo rigtig glad for, at vi nu har fået etableret to socio-uddannelser, filialer af socio-uddannelsen i Sønderborg, som jo ellers ligger i Aabenraa. Jeg så gerne, at vi også fik nogle hold af sygeplejerskolen startet op her i Sønderborg. Selvfølgelig knyttet til sygeplejerskolen i Aabenraa. Vi kan ikke opbygge en helt ny sygeplejerskole, men vi kunne godt komme til at køre hold her. Det tror jeg på at blive løsningen. Så der er mange niveauer af uddannelse, vi skal arbejde på. Vi har også vores erhvervsuddannelse, som skal have et løft i de kommende år. Det har været stormvejr på mange måder. Det har også været lidt stormvejr for byrådet, for den kommunale økonomi i 2023. Det har I alle sammen kunne læse om, høre om mange gange. Vi har som byråd været tvunget nu i nogle besparelser, som bestemt ikke har været sjove. Det er besparelser nok sjældent, men her var det faktisk også tale om besparelser på det, der betyder allermest, nemlig den nære velfærd. Og det er ikke nogen i byrådet, som er glade for eller stolt af det, vi har måttet gennemføre. Til gengæld så er jeg glad for og stolt af, at det var et samlet byråd, som stod igennem de udfordringer og fik taget de nødvendige beslutninger. Nogle beslutninger, som også gør, at vi fortsat har en sund økonomi, som giver os handlemulighed, også når vi nu går ind i 2024. Og vi ved jo her i Sønderborg, at vi skal gøre noget ved klimakrisen. Vi kan godt læne os tilbage og sige, ja, men det har vi jo gjort i 15-16 år med vores Project Zero. Men det er bare mere nødvendigt og mere aktuelt end nogensinde. Og derfor er det vigtigt, at vi nu holder fast og holder fast på den retning, der er lagt. Vi vil nå vores mål. Vi vil med det stærke samarbejde i Sønderborg nå vores mål med Project Zero, nemlig at gøre vores energisystem CO2-neutralt i 2029. Og vi når det, hvis alle I vil være med, så lykkes det. Byrådet har lige for nylig godkendt en kommuneplan, som udpeger 14 arealer i kommunen, som kan udnyttes til vindmøller eller solcellerparker. Jeg håber, at vi sammen får løst de udfordringer, det vil være i forhold til også at realisere nogle af de her projekter. Det er nødvendigt, og det kommer vi til. Og så tror jeg, og jeg har en klar forventning om, at vi meget snart kan få en etableringstilladelse til kysten af havvindmøller i Lillebælt. Og så er det sikkert nogen, der står og visker, ja, det har de sagt i mange år. Men vi har en klar tro på, at nu kommer det til at lykkes. Dansk Industri har igen målt erhvervsklimaet til at være rigtig godt i Sønderborg Kommune, og erhvervsvenligheden er endnu lidt bedre end tidligere år. Det glæder selvfølgelig mig, at virksomhederne opfatter Sønderborg Kommune som en god samarbejdspartner, og området her som et attraktivt område at drive virksomhed i. Turismen slår masser af rekorder i de her år i Sønderjylland, og bestemt også i Sønderborg Kommune. Der er en flot vækst i overnatningstal, masser af besøgende i vores område og masser af mennesker i vores by og i hele området. Den udvikling forventer vi og jeg, at vi kan fortsætte i 24, så vi varmer rigtig godt op til 2025, hvor Nordborg Resort åbner på Nordals. Vi vil som kommune blive ved med, og som byråd blive ved med at arbejde for et rigtig godt erhvervsklima,
Og med en ny masterplan for handel og turisme, så er det et godt fundament for, at vi kan være med til at skabe de rette rammer for de brancher. I stort set alle brancher, der er der eller bliver der mangel på arbejdskraft. Der er fuld damp på kedlerne i de fleste af vores virksomheder, og det viser sig heldigvis og har vist sig i 2023 i form af en ekstrem lav arbejdsløshed. Rigtig mange borgere, som tidligere har stået udenfor, de har fundet vej ind på arbejdsmarkedet i 2023. Og det er godt. Det er godt for den enkelte borger, først og fremmest, men det er også godt for samfundsøkonomien. Lige nu kan vi måske bæve lidt, hvordan bliver 2024? Er der lidt stagnation undervejs? Uanset, så skulle der komme en afmærkning, så ved vi i vores område, at hvis vi står sammen, så kan vi også klare det. Vi skal, hvis det viser sig nødvendigt, rykke endnu mere sammen i bussen, som man siger, og så kommer vi også igennem det. Præcis som vi har gjort igennem vores firepartssamarbejde, Sønderborg i arbejde, hvor vi i fællesskab får efteruddannet og omskolet rigtig stor del af vores arbejdsstyrke. Til en attraktiv kommune, en god bosætningskommune, der hørte et rigt forenings- og fritidsliv. Det er i disse foreninger, i disse sammenhænge, at det sidste til at have det rigtig, rigtig gode liv, det skabes. Ja, vi skal have job. Ja, vi skal have uddannelse. Ja, vi skal have en solid økonomi. Men vi skal først og fremmest have et godt liv. Og det er det, vores foreninger skaber hver eneste dag. Det er det, vores kulturaktører i kommunen er med til at skabe. Tak til alle, som bidrager på den front. Når vi skal skaffe arbejdskraft til det her område, så kan det ske på flere forskellige måder. Vi kan prøve på at tiltrække dem fra resten af Danmark. Vi kan tiltrække dem fra ud fra verden. Det er sådan set det, vi er bedst til lige nu. Men vi kan også sørge for at uddanne så mange som muligt her i vores lokalområde, og så tro på, at en del af dem i hvert fald vil blive i Sønderborg. Antallet af studerende i Sønderborg er vokset markant igen 2023, først og fremmest her på SDU og Altion, men også Maskinmesterskolen, Erhvervsakademiet og vores landbrugsskole har stigende elevtal. Det hedder vist ikke elever, når man går over universitetet, men det kom de altså til at hele lige nu. Jeg vil gerne sige tak til alle, som i vores stærke samarbejde har været med til at tiltrække nye uddannelse, finansiere nye uddannelse og skabe et studiemiljø, som gør det attraktivt at komme hertil. Det forpligter med mange nye studerende, og i løbet af året der var det så blev vi lidt overrasket og måtte i hast få etableret 50 midlertidige studieboliger. Sideløbende så arbejder vi flere aktører sammen om at etablere yderligere 400 nye permanente studieboliger inden 2027. Og vi kigger også frem derefter, for der bliver forhåbentlig og helt sikkert brug for endnu flere boliger. Vi skal fortsætte det målrettede arbejde for at trække flere borgere til vores område, og det skal der skal mange elementer i spil for at det lykkes. Nogle af dem har jeg beskrevet, men det handler også om at skabe boliger, sikre, attraktive boliger i hele kommunen. Og vi er på vej med nye boligprojekter. Skovvej, altså det gamle Ladegård, skal omdannes til boligområde, inklusive studieboliger. B.S. Ingemannsvej i Sønderborg, politigrunden i Gråsten, udstykninger, udlæg i hvert fald til udstykninger i Broager, i Nordborg osv. Augustenborg bliver et af de steder, vi kommer til at se en vækst i de kommende år. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Vi har, som sagt,
et mål om at blive 77.000 indbyggere i Sønderborg Kommune i 2030, og det er byrådet stålfast på at forfølge. Året begyndte med en markant nyhed fra dronningen, og nu skal I ikke stå og tænke sig, nu siger han det. Det gør han ikke. Det begyndte med en stor nyhed fra dronningen, og selvfølgelig er det spændende for os i den her landsdel. Hvordan bliver fremtiden? Hvordan bliver fremtiden i forhold til de nære bånd imellem Kongehuset og Sønderjylland, ikke mindst Sønderborg Kommune og Gråsten? Vi er spændte. Jeg er stolt over, at et samlet byråd har medvirket til, som sagt, at klare de udfordringer, der har været de seneste år, men også, at vi sammen har lagt gode rammer for 2024 med et budget, som vi alle i byrådet står bag, så vi også i det nye år kan levere på alle serviceområder og fastholde en udviklingsstrategi for vores fællesskab Sønderborg Kommune. Det er alle jer, erhvervsledere, foreningsledere, uddannelsesinstitutioner, politikere og kommunale ledere. Det er jer, det er os, som sammen, men også kun sammen, kan skabe og drive en positiv udvikling af vores fællesskab Sønderborg Kommune. Jeg vil ønske jer alle sammen et rigtig godt 2024. Skål! Så er jeg i dag CEO af Green Power Danmark. Vi er den grønne erhvervsorganisation. Det er os, der samler alle de virksomheder, der arbejder med vedvarende energi, og primært inden for el, altså for elektrificering af Danmark. Vi tror på, at hvis sådan noget som Sønderborgs Project Zero skal realiseres, så skal meget mere af det, vi gør, flyttes over og gøres med strøm som drivkilde. Væk fra det fossile, væk fra gas, kul, benzin, diesel og over på strøm. Og det er jo ligegyldigt, om vi snakker vores transport, vores industri eller vores opvarmning. Og derfor så er der rigtig meget, som vi skal arbejde med. Og så ved vi jo godt, at der er også nogle områder, nogle brancher, som er svære at gøre til strømbrancher. Altså, der er nogen, der drømmer om, at man kan få en lufthavnsrute fra Sønderborg til København på batterier og solceller. Jeg bliver ikke den første til at tage den tur. Så jeg håber også, at den indirekte elektrificering, altså der, hvor man laver strømmen om til nye brændstoffer, at der vil Sønderborg også vise sig at blive et kraftcenter fremadrettet. Jeg repræsenterer den traditionelle energi, altså den energi, der var der først. Fordi solen har jo altid været med til at varme os op, og vinden har været høstet igennem mange år, lang tid før vi fandt kul, naturgas, olie osv. Så vi vender egentlig tilbage til den gamle, den CO2-neutrale, den traditionelle form for at lave vores energi. Desværre gør vi det ikke hurtigt nok. Fordi selvom vi har renere og renere strøm, altså der er mere og mere af den strøm, vi bruger i Danmark, der kommer fra solceller eller vindmøller, så går det ikke stærkt nok med at få omstillet fjernvarmen til at være grøn, eller vores transport til at være grøn, eller vores virksomheder til at køre på strøm i stedet for naturgas. Så vi har brug for, at der sker noget mere, og vi har også brug for, at det går hurtigere med at sætte solceller og vindmøller op. Fordi hvis vi skal være CO2-neutrale, hvis vi skal modvirke den vejrforandring, den klimaforandring, der er i verden, og ikke mindst være fri af ustabile regimer som Rusland på energiforsyningen, ja, så skal vi lave noget mere strøm selv. Så skal vi lave noget mere energi selv her i Danmark. Der er heller ingen tvivl om, at noget af det, vi skal gøre meget, meget bedre, det er at bruge energien klogt, intelligent. Sådan der, hvor energien er skabt én gang, skal vi sørge for at bruge overskudsenergien andre steder. Koble vores sektorer sammen. Og der har jo Sønderborg, ved at have Sønderborg Forsyning, skabt en identitet, en enhed, der netop kan lave de koblinger fremadrettet mere effektivt end nogle af de steder, hvor man har snittet det op i helt selvstændige enheder. Om det er Green Power Danmarks skyld, det vil vi gerne tage æren for, men i hvert fald må vi konstatere, at i 2023,
der havde Danmark den grønneste strøm nogensinde. Vi havde et CO2-indhold på 96 gram per kilowatt-time. Og det svarer til, hvis man skulle have en dieselbil, så skulle man kunne køre over 165 km på en liter diesel. Så grøn er strømmen i øjeblikket. Vi har udbygget vores vedvarende energi i Danmark med så meget, at CO2-indholdet i vores strøm på 10 år er sænket med 74%. Det er en kæmpemæssig spring fremad i forhold til at gøre Danmark mere bæredygtigt og nå et product zero, ikke bare for Sønderborg, men for hele Danmark fremadrettet. Og derfor, da jeg fik indbydelsen til at komme her, så råbte jeg straks over til min VE-afdeling og sagde, giv mig tallene for Sønderborg. Jeg skal vide, hvor mange vindmøller har jeg sat op de sidste 10 år. Tror du, at robotteknologi og kunstig intelligens kan være med til at befordre den optimering? Ja, helt sikkert. Altså, fordi noget af det, der er interessant, det er jo at bruge strømmen, når den er billigst. Men hvis strømmen nu er billigst midt på dagen, hvor man er på arbejde, eller den er billigst midt om natten, hvor man ligger og sover, så er der ikke ret mange, der lige kan gå hjem og så gøre noget ved ens varmepumpe, eller bilopladning, eller tørretumbler, eller andet. Hvis man i stedet for kan få kunstig intelligens til at sige til min vaskemaskine, hey, det er altså nu, du skal gå i gang, fordi det er nu, strømmen er billig, eller fortæl min elbil, at nu holder vi op med at lade, fordi strømmen er dyr nu, men den er billig om 2 timer, og du skal alligevel først køre om 3 timer. Så vil det være meget mere intelligent, så vil det være meget bedre. Det vil give du og jeg en lavere elregning samlet set, og det er jo altid godt, men det også betyde, at vi skal have færre investeringer i at bygge vores fjernvarmesystem, vores elnet ud. Og de investeringer, det er jo igen penge, vi kan bruge på noget andet, og måske noget mere interessant, end det, der ligger gemt nede i vores fortog og ligger i vores elkabler. Rundt omkring i Danmark, og også i store dele af den øvrige verden, er der en tiltagende urbanisering, hvor der sker en byfortætning rundt omkring. Hvilke krav stiller det til energiforsyningen fremadrettet? Det, at vi kommer til at bo tættere på hinanden, er en kæmpemæssig udfordring for vores energiforsyning. Fordi huse i højden kræver nogle store pumper for at kunne sætte vand og varme cirkulation rundt omkring. Det er også energikrævende. Det kræver en anden måde at tænke, den måde man laver varme på, men også den måde man laver køling på. Omvendt så betyder det også, at der er nogle muligheder for, at vi kan effektivisere. Fordi det er mere interessant at effektivisere et boligkompleks med mange lejligheder, end et enkelt parcelhus. Og det vil gøre, at virksomheder fra Green Power Danmarks medlemskreds eller andre går ind og kigger på, hvordan kan vi lave den størst mulige besparelse, størst mulige effektivisering, hvordan kan vi bruge energien mere intelligent, hvordan kan vi skabe mest værdi for den energi, vi nu engang har, når nu man bor sammen. Så selvom urbaniseringen er en udfordring, så giver det også en mulighed. Man kan jo så sige, at det også betyder noget i forhold til, hvor meget man fylder. Altså, og vi skal jo finde ud af, hvordan bliver der plads til alt det, vi gerne vil have i Danmark. Vi vil gerne have boliger, vi vil gerne have industriområder, vi vil gerne have veje, vi vil også gerne have landbrug, og vi vil gerne have natur, og så er vi også rigtig mange, der gerne vil have, at der er plads til vindmøller og solceller. Så derfor så skal vi tænke over, hvordan kan vores arealer bruges til mere end én ting? Hvordan kan man lave en urbanisering, som også bliver grøn? Eksempelvis have solceller på tagene. Eller hvis ikke der er plads til solceller, hvordan kan man så have træer eller buske, noget andet, der gør, at urbaniseringen også bliver et sted for biodiversiteten, sådan at det ikke kun er den traditionelle måde at tænke en by på, men også at tænke, hvordan sørger man for, at det areal, vi har, lever op til mindst 2 af de ønsker, vi har. Danmark bliver jo ikke større, og grænsen ligger heldigvis fast, så den her situation er vi ude af. Og derfor, hvis vi har så mange ønsker til, hvad dansk areal skal bruges til, så skal vi også være kloge nok til at bruge det til flere ting på samme tid. Eksempelvis at man har urbanisering og biodiversitet, eller urbanisering og energiproduktion samtidig. Giv mig tallene for Sønderborg. Jeg skal vide, hvor mange vindmøller har jeg sat op de sidste 10 år. Erik. Skal ikke bare sige sådan på vestjysk, det kan godt gøres bedre. Men jeg fandt så ud af, at der er sat 2 op i år, så er I jo i gang. Det er jo sådan, at der er virkelig rigtig meget, der skal gøres.
Og jeg skal også nok komme tilbage og sige noget omkring antallet af solceller og vindmøller. Men der er meget andet, der kan gøres. Hos Green Power Danmark, der har I opstillet nogle ambitiøse mål. Blandt andet, der har man det mål, at I vil være nettoeksportør af grøn strøm her fra Danmark. Og I vil gerne bringe Danmark i en førerposition inden for leverance af den type energi. Hvordan går det med det? Det går bedre, men ikke godt nok. Først og fremmest, fordi det jo kræver, at der bliver sat nogle flere solceller og nogle flere vindmøller op. Både vindmøller på land og vindmøller til havs, for at vi får produceret strøm nok. Men når det alligevel går i den rigtige retning, så er det fordi, at der lige syd for den dansk-tyske grænse er et kæmpemæssigt ønske om, at vi ud af den danske grønne CO2-fri strøm laver brint, som skal bruges i den tyske fremstillingsindustri. Både den kemiske i raffinaderier og andre, men også direkte ind i den tunge stålindustri i Tyskland. Og hvis vi kan få en rørforbindelse mellem Danmark og Tyskland, så har vi et kæmpe marked lige syd for grænsen til at sælge dansk brint ind og dermed få en ny eksporteventyr. Og jeg tror faktisk på, at i Green Power Danmark tror vi på, at brint bliver lige så vigtig for vores eksport, som bacon har været tidligere. Altså den store mængde, hvor vi virkelig kan få noget volumen og indtjening ind, der er med til at finansiere det skønne samfund, vi har i Danmark. Så butter from Denmark, det bliver til Green Power from Denmark. I stedet for butter and bacon, så bliver det brint og hydrogen fra Danmark. Ligesom der kan være trængsel på motorvejene, så er der også rigtig meget trængsel på de elektriske motorveje. Men i Sønderborg, der er I faktisk formået at sænke jeres forbrug der klokken 6, der hvor det rigtig er knald på, med 20% i løbet af de sidste 3 år. Det er ret godt gået. For det betyder, at jo mindre trængsel der er, jo mere kan man få strømmen ud igennem til forbrugerne, til virksomhederne, uden at skal grave nye ledninger ned, uden at skal have nye højspændingsmaster op. Og det betyder, at det pres, der er, det investeringspres, der er, det er I altså reduceret i Sønderborg Kommune med 20%. At I får integreret nu varmepumper ind i jeres varmeforsyning, det betyder, at I bruger strømmen, når den er billig, til at lave varme, og når den er dyr, til at komme ud til forbrugerne. Det er en rigtig god måde at sørge for, at varmeprisen i Sønderborg fremadrettet bliver billig, samtidig med, at den bliver CO2-fri. Og så må jeg også rose jer for, at I sammen med Biosøg og andre har været i gang med at arbejde med forsøg på, med Better Energy, har været i gang med at arbejde med, hvordan man kan lave solceller på forsøg, og med andel om, hvordan man kan lave biogas mere effektivt. I er faktisk godt på vej. Og ja, Erik, så har jeg også lagt mærke til, at nu er der udpeget 14 områder til mere sol og vind. Sagen er jo bare, at hvis vi skal nå vores mål, hvis vi skal fri af Putins gas, hvis vi skal sørge for at være selvforsynende med den energi, der skal bruges til, at vi har gang i systemerne, gang i virksomhederne, og vi har trygge og gode hjem, så skal meget mere af vores energi produceres i Danmark selv. Og selvom det godt kan tage lang tid at sætte solceller eller vindmøller op på land, så tager det bare endnu længere tid at sætte det op ude til havs. Og de målsætninger, vi har om at nå 2030 og være så CO2-neutrale som overhovedet muligt i Sønderborg i Danmark som helhed, kan ikke kun løses ved, at vi drømmer om, at man ude i Nordsøen eller indre farvandet sætter vindmøller op. Det bliver også et spørgsmål om, at vi skal kombinere det med solceller og vindmøller, der står der, hvor vi kan se det. Det er ikke altid populært. Jeg er vokset op i Vestjylland på noget, min far gerne ville kalde en gård, men i virkeligheden var en husmandssted. Og fra mit barndomsvindue, der kunne jeg se 29 vindmøller. Jeg tror også, det er et spørgsmål, om man skal vende sig til at se dem. Og vi skal sørge for, at de steder, hvor de er, der kan man modernisere og udbygge dem, sådan at man bruger de samme områder til at skabe noget mere vedvarende energi, i stedet for også at tage nye områder ind. Jeg så gerne, at vi havde nogle flere områder, hvor det var hurtigt at sætte vedvarende energi op, og til gengæld også nogle områder, hvor vi sagde, her sikrer vi for eftertiden, at der ikke er energiproduktion. Så tror jeg på, at både flagermusen, frøerne og fremtiden vil være gladere for os. Det er også energiformer, hvor vi i Danmark har en førerposition. Altså, vi er rigtig kloge til at lave vind. Vi er rigtig kloge til at lave biogas i Danmark. Og vi er faktisk rigtig kloge til at kombinere de mange forskellige vind- og energiformer ind i hinanden, sådan at vi får et sammenhængende, stabilt og helt sikkert energisystem i Danmark. Altså, hvornår har du oplevet, at der ikke har været strøm i stikkontakten?
Hvis du oplevede det, så er det typisk fordi, at det er en eller anden med en spade eller en rendegraver har klippet dit kabel over. Det er ikke fordi, vi mangler energien. Og det er vi på trods af, at over 60% af den energi, der produceres i Danmark, det er faktisk er energi på sol og vind. Så det er en rigtig, rigtig høj andel af strøm, som vi ikke kan bare tænde og slukke for. Og det har vi indpasset i vores energisystem. Det er noget, andre lande kan lære af. Det er noget, andre lande meget gerne vil lære af. Og det er en viden, som vi kan bruge til at eksportere og igen være med til at skabe arbejdspladser og lokal værdi i Danmark. Så tror jeg, det vil være sådan, at de steder, hvor man har mere VE, vind og sol, det vil også være der, hvor man får noget ny erhvervsudvikling. For at sætte 1 gigawatt havvindmølle op, så skaber det 4.900 jobs eller årsværk direkte og 9.500 årsværk indirekte for at skabe en havvindmøllepark på 1 gigawatt. Og Danmark udbyder i år, i 2024, 9 gigawatt med mulighed for at gå op til 14. Så kan I selv gange op, hvor mange ekstra jobs det bliver. Og det er ikke jobs, der ligger i København eller Frederiksberg. Det er jobs, der ligger de steder, hvor folk laver noget, der rent faktisk gør ondt, hvis man taber ned over fødderne. Altså de steder, hvor det er vinger, det er narceller, det er stål, det er jern, det er der, hvor der rent faktisk er noget produktionsdanmark. Det er også i Sønderborg-området, at vi har nogle af de medarbejdere, der er med til at skabe de teknologiske vidunder, der er. Og ved at bruge den strøm, der kommer ind, ikke bare til at få lys i lampen og gang i vores computer, men også til at konvertere noget af det til brint og videre til Power2X, ja, så får vi en mulighed for, at det også bliver lokale arbejdspladser, der blivende er med til at skabe en værdi. Jeg tror på, når vi kigger fremad, så vil brint være lige så afgørende for dansk eksport, som bacon har været det i fortiden. Vi har et kæmpestort marked, ganske kort vej syd herfor, hvor de råber højt om at få skiftet deres CO2-holdige brint ud med dansk CO2-fri brint. Og jeg tror på, at regeringen her ganske hurtigt kommer til at komme med et forslag til, hvordan vi får finansieret en rørledning mellem Danmark og Tyskland, der gør, at vi kan eksportere få et tocifret milliardbeløb om året, den brint, vi høster ud af vindens energi. Og dermed indtjening, arbejdspladser og velfærd, der er med til at sørge for, at vi har råd til det samfund, vi har i Danmark. Verden er kompleks. Omvendt er det også en kompleks verden, der gør, at vi har forhøjet vandstanden, vi har flere stormflod, vi har mere ustadigt vejr, vi har haft det vådeste år nogensinde i 2023, så der er noget i vores klima, der er gået i stykker, så vi bliver nødt til at få håndteret, ellers får vi nogle helt andre problemer. Og derfor er vi nødt til at tage en diskussion. Solceller ses ikke så meget i landskabet, men de fylder rigtig meget. Så hvordan får man en balance mellem solceller, der kræver meget plads, og vindmøller, der er meget synlige? For Green Power Danmark er ikke et enten eller, det er et både og. Så hvis vi skal tænke os om, kan vi eksempelvis lægge nogle solceller på nogle af de landbrugsarealer, der alligevel skal tages ud, fordi det bliver vådområder. Taler vi lavbundsjord også? Lavbundsjord, vådområder, steder, hvor vi alligevel ikke må dyrke, fordi det er for tæt på åløb eller andet. Kan vi sætte vindmøller ind steder, hvor der alligevel er langt til naboer? Eksempelvis i nogle af de produktionsskove, hvor vi alligevel har grantræer eller fyrtræer, som skal fældes og gøres til møbler og til andre former for træ. Forbrug, ja, så lad os bruge det der. Det er jo kun i Danmark, at vi har en regel om, at vindmøller ikke må stå i produktionsskove. Hvis vi kigger til Tyskland, hvis vi kigger til Sverige, til Norge, så har de sagtens fundet ud af at sætte vindmøller ind i skovene. Det er ikke alt, hvad der foregik i 2023. Jeg synes, det var lige som jeg havde ønsket det. Men til gengæld så har jeg store muligheder og store forhåbninger til, at 2024 bliver et år, hvor man tager nogle beslutninger. Så lad 2024 blive et år til handling, til fremgang og til grøn fremtid. Tak for ordet. Det er en stor, stor ære igen at få lov til at holde tale ved Sønderborg Kommunes nytårskur her i 2039. Sidste gang var i 2024. 15 år er gået, og rigtig meget er sket i de forløbende år. Selv er jeg nu en ældre dame, og borgmesteren en ældre herre. Men vi holder os begge godt, vil jeg mene.
Og der er sikkert nogen af jer, der i jeres stille sind tænker, at vi er blevet opgraderet med lidt kunstig intelligens og andre hjælpemidler. Og hvorfor skulle vi egentlig ikke også det, når muligheden er der? Elisabeth Gerner Nielsen, formand for den danske UNESCO Nationalkommission. Det er meget flot. Hvad betyder det? UNESCO blev dannet i 1945 som en del af FN og som en del af, at efterkrigstidens kloge mænd og kvinder virkelig tænkte sig om, altså hvad gør vi for at bevare freden? Og der blev man så enige om at lave UNESCO, der har ansvaret for uddannelse og kultur og for forskning og for medier med henblik på at bruge de fire områder som redskaber i sikringen af freden. Og til at rådgive sig og til at rådgive landene, der har man nedsat nationalkommissioner overalt i verden. Og jeg er så forperson for nationalkommissionen i Danmark i øjeblikket, og vores opgave er som sagt så at rådgive regeringen om, hvad er det, at man kan gøre i forhold til at understøtte UNESCO's værdier, og vores opgave der er også at bedrive folkeoplysning og være med til at udbrede kendskabet til UNESCO. At jeg er inviteret til at tale ved jeres nytårskur her i 2039, skyldes nok først og fremmest, at Erik Lauritsen ved, at jeg kan overbringe jer en meget dejlig nyhed. På vegne af UNESCO Komité for Verdensarv er jeg nemlig meget glad for at kunne meddele, at Augustenborg er blevet optaget på verdensarvslisten. Ja, sådan skriver Verdensarvskomiteen. Og lad mig lige træde ud af rollen et øjeblik. Det var sådan, jeg tænkte, de måske kunne have skrevet. I Sønderborg Kommune, og det er jo, at man på vegne af den gamle hertugby Augustenborg har fået nogle ambitioner og nogle visioner, om det eventuelt kunne føre frem til, at det også blev verdensarv. Hvad tror du om det? Altså, det tror jeg gør klogt i ikke at mene noget om. Augustenborg har jo en række kvaliteter. Det er en gammel barokby. Det har en meget, meget stærk historie, og jeg synes selv, at det er et virkelig skønt sted. Men jeg kan ikke vurdere, om miljøet er stærkt nok til at komme på UNESCO's verdensarvsliste. Det synes jeg, man skal prøve at stræbe efter. Og så bruge det også som afsæt til at skabe en revitalisering af hele det der område, der er i Augustenborg, som er helt fantastisk. Bygningerne er fantastiske, naturen er fantastisk. Altså, jeg tror, det kunne blive et sted, hvor masser af andre mennesker ville have lyst til at bo i sådan et område. I Augustenborg og i Sønderborg, i det hele taget, er der en ånd, en mentalitet, et menneskesyn, som er internationalt. I dag får alle børn tysk og engelsk fra første klasse. Alle større mindretal tilbydes modermålsundervisning. Al information fra kommunen til borgerne findes på tysk og engelsk. Det giver et fantastisk erhvervsmiljø, som har meget nemt ved at tiltrække international arbejdskraft. I dit indlæg her på nytårskuren, der kom du ind på den sammenhængskraft, der er mellem kultur og bæredygtighed og internationalisering osv. Kan du prøve lige at sætte nogle få overskrifter på det? Ja, altså, sagen er den, at vi måske samtidig tror, at vi kan adressere bæredygtighed bare med udgangspunkt i, at vi skal have nogle ny teknologi, at vi skal have nogle flere vindmøller, og vi skal have noget mere solenergi, hvad vi selvfølgelig skal. Vi tror, at det er nok med sådan et teknisk fix. Men kendsgerningen er jo, at vi har al den teknologi i verden, der skal til for at redde kloden. Og når vi ikke bruger den, altså når vi virkelig ikke bruger den viden, vi har. Christian Jensens indlæg var jo et meget godt eksempel på det, at vi har mulighederne, vi benytter os bare ikke af dem. Det tror jeg hænger sammen med, at vi ikke har hjertet med nok inde i den grønne omstilling. Vi har ikke vores værdier tilstrækkeligt med, vi har ikke vores billeder af fremtiden tilstrækkeligt med. Og det er der, kulturen kommer ind som et emotionelt element i forhold til bæredygtighed. Det er kulturen, der kan være med til at
sætte en standard, der kan være med til at give os billeder på, hvad det er, vi kan komme i retning af. Så at du og jeg tænker, wow, det der, det har jeg lyst til at være med i. Det der, det er den verden, mine børn skal vokse op i. Så går de kulturelle værdier, går jo årtusinder tilbage, næsten uanset hvor du er henne i verden. Og du har blandt andet også talt om bevaring af værdier, disse værdier gennem generationer. Og det er så noget, som UNESCO så også har stor fokus på. Ja, altså, UNESCO har jo blandt andet ansvaret for verdensarven, og tager hver eneste år stilling til, om der er nogle kultur- og naturperler i verden, der skal optages på verdensarvslisten. Hvad er noget af det mest fornemme, at en kulturinstitution, et kultursted, kan blive optaget på? Fordi det, man tager stilling til der, det er, at her er der tale om værdier. Her er der tale om kaldt kultur eller natur, som er så værdifuldt, at det skal bevares for evigt. Altså prøv at lytte til det. For evigt. Det er med til at gøre et lokalt område stolt. Det er med til at skabe arbejdspladser. Det er med til at tiltrække turister. Det er med til at sætte en standard for hele kunst- og kulturlivet i et område. Den Danske Nationalkommission under UNESCO har I nogle projekter her i 2024, som I sætter særligt fokus på? Ja, uddannelse i bæredygtig udvikling. Vi har været med til at understøtte, at alle uddannelsesinstitutioner i Danmark har lavet en plan for, hvordan bliver vi meget, meget bedre til at undervise i bæredygtighed. Så der er en plan for børnehaveområdet, for folkeskoleområdet, for gymnasieområdet, for universitetsområdet osv. Den plan vil jeg meget gerne til realiseret, så det ikke bare bliver en papirtiger. Forudsætningen for, at vi får en bæredygtig udvikling, det er, som jeg lige sagde det med, at vi får kulturen og følelserne med ind i det. Det andet, det er, at vi faktisk også har kompetencerne. At vi ved, hvad det er, at vi kan gøre. Og det kræver, at vi underviser vores børn i det, og det kræver, at vi bliver efteruddannet i det, så at vi alle sammen har en oplevelse af, at vi har handlekompetencer, at vi kan gøre noget for at skabe en fremtid, der er værd at håbe på. Lad os udbringe et leve for Sønderborg, udsyn i verdensklasse. Sønderborg skal leve. Hurra! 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 Og så er det lange. Hurra! Tak.